når man nu skal starte nogle flereårige grøntsager fra frø, så er det lidt anderledes end det enårige. Og jeg vil gerne vise det her, så det er helt klart, hvad man skal. De er lidt unikke i det, at de er faktisk godt tilpasset vores nordlige klima. Og det vil sige, at mange af dem skal have noget vinterkulde til spire. Eller i hvert fald nogle uger kulde. Så det er en fordel at have noget, hvor man starter frø om efteråret, eller midt på vinter, ligesom vi er nu. Nu er det januar måned. En god mild dag, hvor pottejord og så videre ikke er frossen til, er vigtigt selvfølgelig. Men i dag vil vi gerne så lidt 3 forskellige flereårige grøntsager og også nogle aprikoskerner, som vi også med start. Så hvis vi har nogle potter her, som er fyldt med jord, pottejord, og vi laver vores egen pottermuld af almindelig sandjord, muldjord, og så er det blandet med kompost. Cirka halv afhængig af komposten. Nogle gange er det en fordel at have mere kompost i. Og det der er vigtigt med hvor fint de er hvor fint frøene er. Så hvis frøene er meget store, ligesom de her aprikoskerner, så kan man virkelig bruge noget pottejord, der er lidt mere groft, lidt mere ukomposteret ting i det. Og når man skal så noget som klokkeblomst, som er de fineste små frø her, så ved pottejorden, så skal den gerne være også lidt fint, som regel. Hvis vi starter med de store her, mange frøer fra træer og buske osv., det er noget, som er lidt store, og det er bare for nogle aprikoser, vi har spist. Og vi har vores potte her, og på den måde vi gør det, vi lægger dem ude i potten her. Rimelig mange. Det man også skal tage hensyn til er, at mange træer, buske og flereårige grøntsager, det er sjældent, at man får 100% spiring på dem. Så det er virkelig okay, at man så for mange, og så tynde ud og prikle om senere i forårsmånederne. Så nu har vi et godt lag kerner der, og så skal det dækkes til. Og fordi frøene er så store, som de er, det kan faktisk være meget dækket til med jord, uden nogle problemer. Det kan sagtens skubbe sig igennem en ordentlig tyk lag jord. Så nu fylder vi på her. Der er en sten, og den skader ikke så meget, men det hjælper heller ikke. Det var færdigt for aprikosfrøene, og selvfølgelig vigtigt, lige en etiket i, så man husker det. Når nu de her, det er noget, som mus og fugle og rotter og så videre kan finde på at grave op i løbet af vinteren, og så få dem spist. Og det gider vi ikke. Så det frø vi så, som er rimelig store, som gnaver og så videre gerne vil, dem sætter vi i vores udstue, som er patruljeret af vores kat. Så vi slipper for det. Ja. Når nu vi snakker om flereårige grøntsager, så kan vi kigge på nogle her. Det er ikke dem alle sammen, vi så om efteråret eller midt på vinteren. Der er en del, som ikke kræver en del kulde for at spire, og dem så vi omkring 1. marts. Næsten alle sammen. Og så bliver de sat i vores uopvarmede drivhus for spire, og så der bliver de også vandet.
Men en som kræver lidt kulde, det er takkerklap. Jeg kan se her, det er en fantastisk plante i samme familien som kål. Og de er rimelig store, så vi skal bare have dem godt dækket til med jord. Så her igen. Nu er den her pottemule er lidt groft, fordi man kan se, at der er nogle store stykker jord, klumper, lidt rødder og så videre. Og det er faktisk okay, fordi takkerklap er så stor og kraftig, den kan tåle det. Så vi smider en masse frø ind, sådan cirka det. Og så bliver det også dækket til. Ikke lige så meget som der aprikosfrøerne, men alligevel skal det helst dækkes til. Her putter vi sådan cirka 1 centimeter jord ovenpå, måske 1,5, sådan der omkring. Så er den også færdig. Og den her potte, den får lov at stå ude hele vinteren. Det vil sige bare ude i haven her. Og den får regn og sne og frost og det hele. Når foråret kommer, så tager vi potten ind i drivhuset, for at vi kan få en hurtig spiring, efter den har fået noget kulde. Men den kan også sagtens stå ude om foråret, hvis man ikke har et drivhus, så kan man sagtens have det ude indtil frøene spirer. Når vi nu bevæger os ind i de mindre frøafdeling, såsom de her spinatrankerfrø. Nogle flotte, små, sorte, meget glatte frø. Jeg kunne ikke godt lide dem her. Det er meget skinnende. Dem her, de er ret små. Så det skal ikke have lige så meget jord ovenpå dem. Så dem her putter vi mest på overfladen, men vi dækker også til. Så jeg vil så dem her bare sådan her. Så der er cirka 1 hver centimeter, eller kvadratcentimeter sådan cirka. Det er måske nok der. Og igen, de her bliver priklet om, efter de er spiret om foråret. Lidt skilt i. Og så skal det også dækkes en lille smule til, men ikke for meget. Man skal være lidt mere forsigtig. Godt. Så den får også lov bare at stå ude hele vinteren. Og nu den sidste jeg vil så i dag, det er nældeklokke. Og klokkeblomst er en af dem, som har meget, meget små frø. Altså bitte små. Det vil også gerne have lidt lys, når det spirer. Så selvom nældeklokke er faktisk en af dem med nogle af de største frø, hvis man kan tro på det. Nogle af dem er meget, meget mindre end det her. Altså smalbladeklokke for eksempel, det er næsten støv, så man næsten ikke kan se forskellen mellem støv og frøene, men de spirer alligevel, så de kan alligevel finde ud af det. Det her vil jeg gerne have lidt finere jord ovenpå først. Og så ligesom spinatranke, så vil jeg brede som sådan her ovenpå. Og fordi vi har frø nok, så vil jeg lægge et ordentligt lag på her. Godt. Og dem her, de behøver faktisk ikke blive dækket. Det jeg vil gøre. Man kan se, mange af frøerne, de vil falde ind i sprækkerne i jorden og falde lidt i jorden. Men de kræver faktisk ikke noget jord ovenpå som sådan. Så det hvad jeg gør med dem her, er bare sådan presse lidt på dem, så de får lidt kontakt med det underliggende jord. Sådan der.
Så det er sådan, man så flagerige grøntsagsfrø. Det er igen ikke så anderledes som det enårige, men det kræver bare, at man tænker lidt mere klimamæssigt. At sådan en plante her, den smider sin frø om efteråret eller sensommer, og så får det lov at ligge på jorden, fugtigt, koldt, men ikke for koldt. Altså det plejer ikke at være minus 20 grader her i Danmark. Så det får lov bare at være på den jord, og så spirer det om foråret, når temperaturen og alt er rigtigt for dem. Og det er til vores fordel, at vi kan så dem sammen med vores sæsoner, vi har. De får lov at bare stå ude, og så vi resten i marts måned, og så kommer de i drivhuset. Tak.